Skal du se det? Ja. Det er fordi, jeg filmer lige. Så var det også, da vi kom her, der var nogen, de måtte gå igen. Det var bare 2. De måtte gå igen, men de sagde, at der er flere svenske. Hvad er mig hen? Nu kigger du jo på kameraet. Der er Anne. Anne? Det er mig, der er skør her.